Hey, hallo. Hallo, du. Hey, jeg skal snakke med dig. Hey, vågn op, jeg skal snakke med dig. Du er en Jeg er din Prøv lige at høre, der kunne komme nogen ind. Vil mig se, at jeg taler med min Åh, fantastisk. Nu er du pludselig flov over at blive set sammen med mig. Ja, det problemer du da aldrig har før. Ja, voksne mænd, de taler ikke med deres Og siden hvornår? Og kan du høre dig selv? Voksne mænd, de taler ikke med deres Virkelig. Kan du genkende den her stemme? Åh nej, ikke stop, nu, kaptajn. Stop det! Okay, godt, du har en pointe der. Sig mig, har du nogen idé om, hvordan det har været for mig? Hallo, hvem er det lige, der ligger her i hospitalssengen? Kan du huske din prostata? Ja, han er væk. Ja, den havde kræft. Og du sagde ingenting? Nej, jeg sagde ikke engang noget til min kone. Jeg fortjener ikke det her. Jeg har knoklet for dig, siden du opdagede mig som drengespejder. Altså, du rev mig næsten helt af. Jeg er det hårdeste arbejdende organ i din krop. Oh, excuse me, herr penis. Her, jeg har været så forsømt, altså helt ærligt. For jeg har da ret til at vide, hvad der foregår. Jeg udfører hårdt fysisk arbejde for dig. Jeg maser mig frem med hovedet forrest. Altid. Stiller ingen spørgsmål. Okay, godt. Så du vil gerne vide alt, hva'? Ja, så skal jeg give dig vide. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske, og det er en kendt skæring i dit hoved. Ej, men det her, det er jo sindssygt. Er jeg arbejdsløs? Jeg ville ønske, jeg vidste det, men det... Jeg ved det bare ikke.